Ja. Jeg kommer det. Nordvest op i den her. Den jeg altså var ventet på. Alibaba og MG. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, vi giver dig en fest. Sådan er man. Hey alle sammen, kan I høre hvad jeg siger? Ja, det er mig der stak, det er mig der er lige her. Ude i København, ude i Nordvest. Ja, det er her vi holder nytårsfest. Gå med hatten, så det er bare lige ud. Og med panjen som sutteklude. Og du skal ikke tænke på at komme hjem. Vi går amok, og vi går aldrig i seng. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, vi giver dig en fest. Og ja, vi skal gå helt op på 4. sal. Med sprut og med damer, dagen den bliver gal. Men jeg gør dig godt, der er ikke en slem kal. 62 kvadratmeter, men der er plads til alt. Jo, giv den op. Jo, er du en pige eller en dreng, som vi kan lide, så skal du ikke være bange for at sige, at du vil gerne være med til vores fest. For der er den fedeste nytår i Nordvest. Kommer du herud, så kan vi kun garantere, at du bliver skør, at du får lyst til mere. For det er sikkert nok en poppes i Nordvest. Så bliver det verdens fucking fedeste fest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, vi giver dig en fest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, nytår i Nordvest. Nytår i Nordvest, vi giver dig en fest. Yo. 2400. Jo, det her. Det er Nytår i Nordvest part 2. Er I alle sammen med? 2400.